Jeg står foran en model af dagligstuen i Krøyershus i Skagen. Og modellen er ikke fuldstændig en til en af, hvordan den her dagligstue den egentlig så ud, men er i stedet baseret på alle de her mange fotografier, som P.S. Krøyer han optog, og nogle af de kunstværker, vi kender fra husets interiør. På det her tidspunkt, der var Marie Krøyer stort set holdt op med at male, og i stedet for så kastede hun sig faktisk over indretning og design. Og noget af det, der er kendetegnende for hendes design, blandt andet de her møbler, hun har lavet til dagligstuen, det er, at hun var meget inspireret af den engelske arts and crafts bevægelse. Og det kan vi blandt andet se i de her lidt lette trammemøbler. Hun har bevæget sig væk fra det her med klunketiden og de her tunge møbler, man ellers ser meget i tiden. Og man kan også se det, fordi hun bruger masser af blomster og planter på møblerne, som hun så bemaler dem med. Og det var meget inspireret netop af den engelske arts and crafts bevægelse, der var ret vilde med blomster og deres dekorative kvaliteter. Det her med, at Marie Krøyer hun dropper maleriet og i stedet for kaster sig over indretning og design, får faktisk rimelig stor betydning for hende. Det er ikke en historie, man kender så meget til i dag, fordi den centrerer sig meget om det her med, at hun stopper med at male, og dermed mener man også, at det kunstneriske arbejde stopper, men det gør det ikke. Men i stedet for, så er det et kunstnerisk arbejde, der foregår inden for hjemmets fire vægge. Det vil sige, at det bliver ikke eksponeret så meget, der er ikke så mange publikummer, der ser de her ting, men hun hjælper faktisk rigtig mange kunstnere her i Skagen, og har også en finger med i spillet i indretningen af Brøndums Hotel, da de udvider hotellet i 1898, så hun er faktisk meget aktiv på det her tidspunkt som designer. Altså det, man blandt andet også kan sige om hendes indretning og design, det er, at hun arbejder tæt sammen med sin mand, P.S. Krøyer, om for eksempel indretningen af Krøyers hus og hvordan det skal se ud. Blandt andet så laver de også flere fotoalbum sammen, hvor hun eksempelvis designer, hvordan omslaget det her fotoalbum laver pyrografi, altså en slags brandmaleri, hvor hun så maler nogle farverige blomster udenpå, mens det så inde i det her fotoalbum er hendes mands Krøyers, altså hans fotografi, man kan se. Og det bruger de blandt andet til dem selv, men også til at give som gaver til venner. Før Marie og P.S. Krøyer de flytter ind i Krøyers hus i 1895, der bor de faktisk til leje i Madame Bensens gård, som også er sådan en trælænget gul gård. Og der maler Marie Krøyer faktisk stadigvæk. Og her laver hun to friluftsmalerier, hvor hun simpelthen maler gården udefra. Og der kan man se, at hun har interesseret sig for farverne og sollyset og de her træer, man også kan se på et af billederne. Vi kender faktisk kun til de her to værker, som vi med sikkerhed ved, hun har lavet i Skagen. Og det er jo lidt interessant også, fordi hendes mand, P.S. Krøyer, har også malet nogle værker, hvor man ser Madame Bensens gård udefra. Men i modsætning til ham, der maler hun tit den her gård i det her strålende solskin. Jeg synes, at hjemmene er hendes hovedværker, fordi det netop er her, vi ser, hvordan hun laver den her kombination af farver, materialer og formgiver. Altså hun tænker dem som et hele, altså en slags gesamtkunstværk, som man siger på tysk, eller et helhedskunstværk, hvor du kan sige, at det er ikke kun møblerne, det er ikke kun farverne, men det er ligesom det hele, der spiller sammen. Her har I fået en lille forsmag på Marie Krøyers kunst og indretning, men kom ind på udstillingen og oplev meget mere.